Hey og velkommen til min Minecraft Let's Play. Vi går bare i gang med at lave en verden, der hedder Dongle Dong. Og så går vi hen og skriver like, comment og sub please. Og så får vi en masse subs, efter det her. Kunne det ikke være dejligt? Så vi starter ud med sådan en bonus test. Det gør simpelthen bare, at vi starter med en masse ting. Og så trykker vi simpelthen her på Generate a New World, og så ser vi simpelthen bare, hvor vi ender henne, og hvad der sker. Ja, så du genererer den faktisk verden, som vi skal spille i. Det er lidt sjovt at tænke på, at den her ene verden her, den kommer vi til at bruge. Hov, spawn er fandme i vand. Ej, du var da ikke så godt så. Jeg var da lige ved at droppe den der, var. Haha, med det, der var jeg så god. Fordi jeg er så god til Minecraft, så droppe den jeg faktisk ikke. Og så var han tilbage, men det er bare for at lade vide, at jeg render bare rundt og hakker nogle træer. Og så vil jeg også lige vise jer noget. Jeg har simpelthen tænkt mig, at vi skal have mange kyllinger, men vi skal bygge vores hus her. Man skal simpelthen bygge Dong HQ, kan man sige. Her skal vi simpelthen kabe vores fine Dong Dong hus. HQ kan man også godt sige, det crib og det hele. Hood. Men så kommer jeg tilbage lige straks, når det er engang, hvis man har fået bygget det hud. Eller i hvert fald er i gang med det, det kan I også få lov til en gang at se. Og så skal jeg nok give en lille rundtur, det kan jeg godt love jer for. For der er inviteret på kaffe og kage hos Dongedong. Hehe. Ja, I kan bare glæde jer. Og så bedre, så tror jeg, skulle vi lave en mine, ja. Det kunne jeg skideskæld at lave en mine. Det tænker jeg også, det var. Så kunne vi simpelthen bare bygge sådan en kæmpe gang. Så jeg simpelthen får hakket noget træ. Og så nu er jeg i gang med at grave ud to the crib. Og det skal simpelthen bygges lige her. Kan I nok godt se her, hvor jeg ligesom står og graver. Hernede har jeg fundet ud af, at der er en masse køer og griser. Så der er masser, mand. Og hvad fanden i helvede er det her? Der er sgu gravel. Eller hvad er det? Det hedder gravel. Gravel, ja. Så tager vi noget af det fine gravel her, det er skide fedt til at lave sådan nogle gange hen til ens hus, synes jeg. Så det. Og så er der sand, det kan vi bruge til at lave glas med. Trods en af at lave et sommerhus hernede, det simpelthen er så fint, vand. Men det bliver jo så først om noget tid, fordi nu er jeg ligesom i fuld gang med at have ud til HQ'et. Og ja, kan jeg godt sige, ja. La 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 la. In the end, it doesn't even matter. I tried so hard, but got so far. Så. Nej, for helt. Mere træ. Så er der, hvad hedder det nu, der er crib næsten lige at være færdigt, altså, så vi mangler ikke så meget mere, så er det bare, ej, det var lidt pinligt det der, så det er vi simpelthen tør for det træ der, det er ikke noget problem, så vi bare har brug noget af alt det andet jeg har, fordi jeg har masser af træ, det skal jeg slet ikke tage af. Det begynder jo lige straks at ligne noget det her, hva'? Og det er altså bare skide fedt at spille Minecraft, mens man har lægget den bare. Det er bare... Det er bare, hvad hedder det, livet? Det er bare sådan noget her, det er skide fedt. Jeg elsker Minecraft. Det er dejligt. Det er derfor, jeg godt vil spille det. Men jeg kommer straks tilbage. Så er The Crib næsten bygget. Og det ser rigtig pænt ud. Så lad os lige gå ned og mine en lille smule hernede i vores lille grotte, som vi byggede før. Det kan jeg godt huske, ikke? Så bang, bang, bang. Vi mangler mere. Men jeg kan næsten ikke se en skid hernede. Det er lidt træls. Vi skal bruge nogle fakler. Men nu skal vi også mine frem. Jeg synes,
overveje det. Altså, det ene træ der, det kunne være flot, hva'? Så det tror jeg faktisk lige, vi laver. Men så snupper vi også lige en fakkel med her. Så tager bare en fakkel her. Det lille trick. Placerer faklen i midten, så lyser den mest op. Men så går jeg ned og finder nogle sten. Og så ses vi lige bagefter. Lige rundt om hjørnet, som man siger. Ding ding, dong dong, så dong dong, så HQ færdig. Som jeg har fået tag på. Jeg har fået seng. Og ja, det virker med. Så er der crafting table, og så er der en kiste døre. Og vi har en lille farm herude. Så tror jeg, det er nok for den her episode her. Så skal jeg nok huske at lave en episode mere. At Mr. Dank spiller Minecraft på Donkey Dong Gaming. Så det er bare out from here. Ooh.